Hej, jeg er Rebecca fra Skubox, og jeg fortæller dig om denne sandal fra Bella Moda. Jeg har fat i en super smart sandal i en meget, meget flot grøn farve. Sandalen er lavet med rem her foran og en T-rem op, hvor der er sat meget fine skinblomster på. Ankelrem rundt omkring anklen, som gør, at den sidder altså rigtig godt fast på foden. Den er lavet i skind over det hele, både udvendigt og indvendigt, og selvfølgelig også sålen, man går på, er i skind. Det er altså en blød indersål herinde i, så selvom den er flad, er der altså noget bund at give af. Ned under gummisåler hele vejen over, bløde og fleksible. Har du lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.